Action. Velkommen. God onsdag aften. Det var mange videoer. Klokken 20:08. Jeg er færdig med at uploade alle de der kigger på billige brugte biler. Det er så dieselbiler, jeg kigger på i dag. Det er så 11 videoer. Det er så 15 videoer, jeg har lavet noget. Lignende det. Jeg vil være træt nu. Og klokken ved 8:30. Tænk på at slutte dagen af med popcorn, så fik bare kaldt videoen Pop og Popcorn onsdag aften. Det er så onsdag 1. juli. Jeg har betalt min pension. Førtidspension kom i går. Og har betalt min husleje og alle regninger. Så det er i orden. Og der var kun 40 kroner tilbage, ikke 130. Jeg ved ikke, hvordan jeg har regnet forkert. Jeg overvejer ikke at sidde og kigge det igennem, men på en eller anden måde, jeg har regnet forkert. Og der var ikke 130, men kun 140 tilbage. Det vil så sige, der var altså ikke 99 kroner til min Netflix. Så var jeg på Netflix på at skifte betalingskort. Betalingskort var så udløbet. Det var et lille Visa elektronkort, og så vil jeg skifte til Mastercard til mit kassekredit. Men det kunne jeg ikke få lov til, men det er fordi, jeg ser Netflix på min gamle Microsoft Internet Explorer, som er forældet flere år siden. Jeg kan godt klare, at der er nogle problemer med det, så nu så prøver jeg at skifte betalingskort fra min Google Chrome. Men jeg skal til at vende mig til at kun at bruge Google Chrome. Det er fordi, jeg har vendt til rigtig mange år. Jeg har bare brugt Microsoft Internet Explorer. Men den findes altså ikke mere. Der findes Google Edge. Den tror jeg ikke, så vil jeg hellere bruge Google Chrome. Fordi YouTube er lavet af Google jo. Og må ikke Google Chrome er bedre tilpasset til YouTube. Det var så det sidste popcorn. Det er det sidste popcorn her. Og med tiden vil jeg jo løbe tørre mere og mere. Der er alt for meget olie, jeg har brugt her. Nu er jeg tændt forkert plade igen. Sådan noget gør jeg, når jeg er træt. Og det er altså farligt, fordi det er altså sådan, man brænder sit hjem ned. Hvis der nu har ligget kaklud her og viskestykke. Eller jeg har fået lidt for meget drikke. Tænder forkert plus. Nogle banker på døren eller andet, jeg løber går væk. Så de her, de slukker altså ikke af sig selv. Så når de først er tændt, så bliver de altså ved med at være tændt. Så det er noget rigtig møg, faktisk. At have sådan en komfur, der ikke kan slukke selv. Yes. Men men stille og roligt vil jeg jo løbe tør for alt muligt. Stille og roligt. Jeg drikker noget selv. Min bouillon og halløj. Men jeg har betalt min husleje. Alle lån er betalt nu. Og min Netflix bliver trukket om et par dage på min bankkonto. Nej, på min kassekredit. Så jeg skal bare vente til det bliver fredag nu. Så er min afdrag til mine to kassekredit, de er bogført. Så er der 2 gange 1000 kroner der, så cirka. Så et af de 1000 kroner vil jeg købe mad online. Og jeg gør så fredag formiddag, så bestiller jeg noget. Men den her gang, jeg vil altså godt have noget chips, slik og cola. Køber i hvert fald. Skal i hvert fald 15 colaer. Det skal jeg. Nogle colaer skal jeg have. Man kan selvfølgelig også bare tage 10 colaer, hvis jeg skal spare. Det kan jeg. Nogle cola. Jeg har saftevand nok til hele, hele julet, der har jeg. Og 6 ære. Jeg har jo masser af ris og pastaskruer og sådan noget. Ting. Jeg mangler bare noget billigt kød, men billigt kød kan man altså ikke købe online. Der koster en pakke kød, en 50'er eller sådan noget. Man kan ikke få pakker oksekød til 25 kroner eller grisekød. Ja, så det kan jeg jo heller ikke putte i mit bouillon. Jeg køber 2 pakker billig pølse der til 21 kroner.
med 20 pølser, det er så 10 gange 2, det er 20 jo, så det er hver tredje dag, jeg kan lave nogle pølser, eller til mit suppe. Der er en lille smule kød tilbage, så kød har jeg til juli måned, og så er det så spørgsmål, hvordan det går med august. Altså til august skal jeg betale, jeg er jo nøjagtigt det samme igen, lige bortset fra min forsikringer lidt over 1300 skal jeg ikke betale. Jeg skal heller ikke betale min bredbånd lidt over 900. Men der kan komme en elregning til, august lidt over 800. Men jeg skulle så have de der 1300-1400, det skulle jeg have. Jeg har ikke betalt noget sådan unormalt ekstra. Det er kun mine to forsikringer, jeg har betalt. Lidt over 1300, så det må jeg have næste måned. Der kan komme min forsikring. Det er kun hver tredje måned. Jeg har et måned uden bredbånd, uden elregning, så de kommer heldigvis ikke samme måned. Min elregning og bredbånd kommer det heldigvis ikke samtidig. Det er heldigvis forskudt. Det er ikke noget, jeg har sørget for. Det er noget, der er tilfældigt. Så det er fint nok. Så jeg har et måned i kvartalet, hvor jeg ikke har en bredbånd, hvor jeg ikke har en elregning, så hvis jeg rammer sådan en måned næste måned, så har jeg lidt ekstra penge. Så nu skal vi have popcorn. Og det skal man bare, for eksempel nu er der godt gang i varme, og så slukker man simpelthen bare her. Så er eftervarmen i pladen, det er nok til at poppe færdig. Nej, næste projekt det er at undgå at bruge penge på min kassekredit. Så jeg har en lille smule ekstra penge hver måned, fordi hver måned, jeg ikke bruger penge på min kassekredit, vil jeg have 50-75 kroner ekstra, fordi så falder mit gæld til min kassekredit. Så det bliver altså mange penge hurtigt, hvis man har 50-75 kroner ekstra i et halvt år. Det kan hurtigt blive 300-400 kroner eller 500 kroner. Det falder selvfølgelig mest i starten her, så det kan hurtigt blive en 500 kroner, jeg har ekstra der, hvis jeg kan undgå at hæve penge på mit kassekredit bare 6-7 måneder, så har jeg 500 ekstra. Så man vil se, men nu er det stadig 7.000 om måneden, jeg skal betale. Altså til august er det stadig 7.000, jeg skal lægge plus 500 eller andet til min restskat. Det er 7.500, det er rigtig meget. Det er altså 15.000 kroner hver anden måned, jeg skal betale. Det kan man altså få en brugt bil for. Så det er en brugt bil hver anden måned til 14-15.000. Jeg kan købe så meget, går jeg altså betaler, så jeg kan sagtens købe sådan en brugt bil til 15.000. Men mine penge har med at forsvinde. Jeg ved ikke, om jeg skal købe de allerbilligste biler. Det kan godt være, at jeg skal have en lidt dyre. Der skal også være nogle kilometer i. Det kan godt være, at det er 21-30.000, jeg skal have. Nu er popcorn færdig. Ja, hvis jeg skal have en brugt BMW 528 i noget større der, så skal det være 30-40-60.000. Så skal man nok op på 50.000 for at få sådan lidt. Hvis det er en BMW 528i eller 530i. Det finder jeg ud af, hvad det er for noget. Så. Nej, hvis jeg skal have en BMW 528i, det er sådan en med læderkabine, så skal det være en jeg tror, der kommer en ny model efter år 2000, hvor den er sådan lidt 1,85, der er en ny model år 2000 eller 2001 og 2, som er 1,85 meter bred. Skal have den nye model der for 2002. Det skal ikke være dem fra 98 og 6798, de der. Det skal være efter år 2000. Yes, jeg finder ud af, at man først skal altså lige have et kørekort. Det skal jeg, men man kan altså godt have et bil uden et kørekort. Det kan man godt, så skal man bare have nogle venner, der har et kørekort. Det har jeg jo ikke. Jo, så skulle man have en kæreste, der havde et kørekort. Jeg kunne godt købe en bil
Og min kæreste brugte bilen så bare mit navn og mig, der betalte. Det kunne man godt. Det har jeg så ikke. Men det der med at købe en bil, når jeg ikke har kørekort, og så låne du ud til venner og bekendte, det er nok en rigtig dårlig idé. Så det kommer altså til at koste mig en masse penge. Men man kan jo godt have nogen, der kører rundt med mig som chauffør lidt. Kunne godt købe sådan en BMW 528i, og så få nogen til at køre mig lidt rundt. Det kan jeg da godt. Yes. Lad os lave den mappe her, pop og popcorn. Men nu med de der øjnerlåge, kan jeg selvfølgelig ikke have. Jeg kan selvfølgelig ikke have en bil nu. Det kan jeg fra sommer år 2003. Om 3 år kan jeg gøre det, så er jeg helt færdig med alle mine øjnerlåge. Yes. Popper. Popper popcorn onsdag. Popper popcorn onsdag aften og snakker om biler, om brugte biler. Det gør jeg da lidt, det synes jeg gjorde. Yes, lad os kalde videoen det. Jeg skal også spise de her popcorn, mens de varme her. Nu skal jeg bare have tiden til at gå indtil 1. august, og hvis jeg kan bestille det mad på fredag. Men i princippet, der har jeg har mad. Jeg har mad til hele juli. Jeg behøver ikke at bestille noget. Så jeg skal også lige tænke, jeg prøver sikkert lige at flugt gøre det på fredag. Det kan godt være, at jeg ikke lige skal bestille på fredag. Jeg har mad stort set til hele august. Nej, det er ikke august. Nu slutter jeg siger til juli måned. Jeg har mad til 1. august. Jeg har så ikke noget smør og sådan noget ting, men jeg har altså flasker også. Jeg har måske små 300 kroner tomme flasker. Jeg har en pakke smør tilbage, men så har jeg så bare ikke smør og 20 dage er næsten måde. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Så jeg har, så jeg kan klare mig. Jeg kan også bare lade være med at købe noget, det kunne jeg. Så har jeg saftevand. Jeg har så bare ikke noget slik og chips og lakridser og sådan nogle ting. Men det kan jeg også købe til august måned, kunne jeg gøre det. Så kunne jeg jo glæde mig til august måned. Og så kan jeg købe alt det, som jeg ønsker mig her. Så kan jeg så købe kontant. Det, der tilbage min førtidspension. I stedet for, at jeg bruger penge, så har jeg allerede, hvis jeg ikke bruger penge på min kasse, så har jeg allerede 50-75 ekstra næste måned. Det er jo så at betale om mit chips. Det kunne godt være, at I skulle gøre det. Lige venter en uge. Lige venter 10 dage med at købe. Det kan godt være også bare et andet sted, jeg bare kan nøjes med. Der er et andet sted, hvor der ikke er, hvor vi ikke behøver at købe minimum 400. Det kan være bare, at jeg kan købe 3 pakker smør og en pakke lakrids. Og et eller andet, ikke så meget. Der er et andet sted, de har også nogle gode frosne middagsfrikadeller billigt til 28 kroner for 500 gram. Og de har billige kødboller til 38 kroner for 800 gram gode kødboller. Så det kunne jeg bare købe 800 gram kødboller og en pose frosne frikadeller og så 3 pakker smør til 15 kroner, det kunne jeg godt. Og så lige franskbrød og råbrød, bare lige købe for 300-400, det kunne jeg. Ja, det går også godt, ja. Men det er fint nok, det er, at jeg har betalt nu, og nu skal jeg bare tage det der gangen. Jeg
har lavet en masse videoer. Jeg har lavet 20 videoer i går og 15 videoer i dag. Jeg har lavet 35 videoer på 2 dage. Så nu vil jeg bare se Netflix. Jeg vil se den der Set Nation på Netflix. Noget til sæson 2. Nu er vi simpelthen out of time. Jeg skal kort...